Du har taget et valg for dig selv. Du har valgt en must juice. Udover at den smager fantastisk, er det også et valg, der er med til at sikre dig og din krop ude i fremtiden. Som vi siger, it's a must. Din krop består af millionvis af celler, der alle har hver sin funktion. Cellerne bliver hver dag angrebet af det, der hedder frie radikaler. Og frie radikaler er kemiske forbindelser med et aggressivt iltatom. Det er de aggressive iltatomer, der kan lave stor ravage i dine celler. De får fedtstofferne i cellevæggen til at harske, og de kan ødelægge cellens arvemateriale, DNA'et. Kroppen udsættes for frie radikaler mange steder fra. De opstår som affaldsprodukter, når fødevarer omdannes til kroppens byggesten. Stress, forurening, rygning og dårlig kost øger mængden af de frie radikaler, og de har en stor del af skylden for kroppens ældning. Prøv bare at tænke på, hvad der sker med et overskåret æble eller en avocado, der får lov at ligge i fri luft. Heldigvis har kroppen visse forsvarsmekanismer i forhold til frie radikaler, men for at forsvarsmekanismerne fungerer optimalt, skal kroppen have tilført de nødvendige næringsstoffer. Og her spiller antioxidanter en væsentlig rolle. Antioxidanter er stoffer, der kan neutralisere de frie radikaler. De fanger og uskadeliggør de aggressive iltatomer, så de ikke længere kan skade kroppens celler. Derfor er antioxidanter umådeligt vigtige, hvis man vil udsætte kroppens ældning og bevare sunde celler. Antioxidanter findes især i frugt, bær og grønt, ligesom visse vitaminer og mineraler fungerer som antioxidanter. I Europa har man ikke nogen anbefalet daglig dosis af antioxidanter, men det har man i USA. FDA, den amerikanske fødevarestyrelse, anbefaler, at man skal have mellem 3.000 og 5.000 ORAC-værdier om dagen. I Danmark siger Fødevarestyrelsen, at vi skal spise 6 stykker frugt og grønt om dagen. Men der er en meget stor forskel på indholdet af antioxidanter i de forskellige typer af frugt og grønt. Hos Symbicin synes vi, det giver meget mere mening at kigge på de faktiske værdier for den antioxiderende virkning, frem for bare at tælle frugt og grønt. Som sagt er der stor forskel på, hvad de enkelte frugter og grøntsager indeholder. Samtidig varierer indholdet af antioxidanter også fra sort til sort og hen over sæsonen. For eksempel har mængden af solskinstimer betydning, og om frugten er naturligt modnet. Vi har valgt at samle de gode antioxidanter i en frisk og livsbekræftende juice, der tilmed smager fantastisk. Juicen er sammensat af nøje udvalgte bær og frugter, der sikrer et maksimalt indhold af naturlige antioxidanter. Den gule juice, du sidder med her, er sammensat af appelsin, chardonnay-drue og havtorn. Den helt unikke sammensætning giver en ORAC-værdi på hele 4.000 per flaske. Så har du samvittigheden i orden, og så smager det jo godt. Velbekomme!